Hej, jeg har fået sendt to Lemuser, en X05 og en X07, og nu vil vise, hvordan man tager dem ud af pakken, og hvordan man starter op og spiller via Bluetooth. Jeg starter med X07'en herovre. Jeg har et dejligt nemt kasse at tage ud af her. Her har vi selve højtaleren, som er pakket ind en gang. Så tager jeg lige ud. Og nede i pakken finder du også oplader til, som kan er en USB-oplader, som du passer ind i de fleste iPhone og Android-oplader og et AUX-stik. Så er det bare at tænde den på on. Så siger den lyd, når der ikke er fundet nogen Bluetooth. Så tænder du din Bluetooth en gang, og frem kommer en, der hedder X07, og så er den tilsluttet. Og så kan man bare høre musik. Ligeledes gør du så ved X05. Som jeg har herovre. Så nu er pakken en gang her. Her har vi også opladeren med her en gang. Og AUX-stikket. Og en manual med her. Ud af pakken en gang. Tænder du for den her på tændknappen. Og du tænder Bluetooth på telefonen. Og så kommer den frem efter et stykke tid, hvor den så hedder X05, og så er du klar til at afspille. Den fås i forskellige farver. Her kan du have den med sølv og med brun, og du kan også få et sort håndtag på den. Så er den kommet frem her, så tilslutter vi via Bluetooth. Og lige snart den siger en lille lyd, så er den tilsluttet. Sådan der. Og så kan du spille musik. Så nemt er det.